Overskriften er scootercross, og reglerne er simple. Nu er vi i gang på maven. Jeg tror, jeg køber en rally. Jeg vil gerne have haft en rally. Den er grim. Vi skal vinde det her. Hej Blacken! Velkommen tilbage. I dag der skal Jesper i gang med at bygge første gang på vores Galera Runner. Jesper han sidder lige og taster nogle ting, du ved sådan noget. Så nu finder jeg lige maskinen frem, og så smider jeg den op på liften, så den er klar til operation. Så lad os gå ud og finde den. What? Nå, ja. Der har været lidt stort arbejde. What? Det er bare sjovt. Hold kæft, det er sjovt. Hvad står der her? Hent den fra en plade Marabu. Okay, jamen, så kan man jo godt se. Så er det jo Kasper og Jonas, men de kan jo ikke stave med sikkert deres liv. Nej, bare hent den faktisk. Boyos eller low team, eller hvad man skal kalde jer. Det der ikke også. Det eneste de får ud af det, det er bare, nu kommer der eddermame bål på. Det staver hævn, og det staver no mercy. Og I går ned, og I får hook ude på den mark der. Så stay tuned for det. Ej, det magter ikke det her. Jeg kan se de to spøgefugle. De er i gang med lidt mere. If one day speak kills me at least... Kasper prøver at være vittig med noget GSX-R fra Suzuki. Men jeg ved ikke om det er fair at sparke til en mand der ligger ned. Lorteknallert og analfabet. Nice try, Kapper boy. Jeg tror lige vi tager en pause her, så venter til Jesper kommer tilbage. Eller til en tid til at lige bakke op om projektet. Så stempler vi lige ind igen. Så hæng på. Sådan Jonas. Så vi skal tjekke det. Ja. Vi har fået at vide, at vi skal lave en scootercrosser. Og, eller vi skal ikke, at vi skal lave en scootercrosser, men at vi skal mødes på crossbanen. Og det har vi ligesom taget som godt. Jamen, vi prøver at bygge noget, der kan køre noget off-road. Jonas og jeg har selvfølgelig været ved at snakke om, hvad vi skal gøre sammen rent opsætningsmæssigt og så videre på den her maskine. Men i dag, der tænker jeg bare, at vi lige får det strippet af. Så skjold og så videre, topbox og alle de der sådan løse komponenter, som vi ikke lige skal bruge til så meget. Så vi ikke bare sætte i værk, og så begynder man at strippe det der. Løsen alt bælten, sikkert. Hvis ikke vi lige sidder igennem, så har vi jo indgået sådan en fin aftale om, at vi har 48 timer i værkstedet, hvorfor vi er sådan lidt. Hvorfor man kan lige sådan lidt i gang. Nå, hvad siger du til det, Jonas? Det er sådan, det er okay. Den forskel var lidt træls. Jeg ved ikke, den skal bare skrues på. Ja, den er lidt skørt sådan her. Ja, den skal af. Hvis de er ned til stille det. Alt skal væk. Og vi snakker om solen. Ja,
Ja, så jeg har lige blæst den fri for et halvt tons savsmuld. Så kan jeg se, at vores kollegaer, de har været vittige. Ja. Jeg synes lige, du skal gå en tur rundt, så kan vi få lov at læse den. Nej, bare hente den faktisk. Ja. Men for... If one day's Pete kills me, at least Det var sådan... Kasper og Jonas. Nå, der står sgu noget her også. Gør det? Hvad? Og det må være Jonas små fingre, Jesus, der kommer take the wheel. Okay, den lader vi sidde. Ja, det er det. Den kan vi godt sidde. Jamen, vi må jo modbevise for... Det viser jo bare, hvor panisk de er. Det er i desperation på deres egen udfordring. Ja. Efter deres ultimative fede, gul, lyn, køb. Lige så solid som vores skid er, lige så solid er vores vilje og vores tiltro til det her. Ja, Det skal nok det gå. her det bliver fedt. Eneste lille arbejderbej, siden vi lavede gennemgangen, det var, at lige pludselig, så var der jo en pøl under den. Den var sgu blevet lidt våd over, at det var os, der skulle skrue i den. Ja. Lad os strippe den, og så lægger vi plan bagefter. Så kender vi ligesom, om der er noget uforudset. Og vi har et budget. Vi kan jo løse ud for, hvad vi har brugt på maskinen. Nu tænker jeg 4.000 fik vi simpelthen handlet ned i. Ganske fint. Så vi står tilbage med 8.000 kroner. Og har en god plan, tror jeg. Ja, der er i hvert fald nogle ting, der er i spil, Ja. som kan gå den ene eller den anden vej. Men er det ikke bare time's ticking? Vi har vel 47 timer og 20 minutter tilbage. Nå. Så første knækkebold. Kan du finde noget ting på? Med copyright. Hvis det er time frame, man kører, så... Altså, man kan sige, at det behøver ikke en diskussion for at kunne køre. Nej. Fik vi en skilt lavet, Jesper? Yes. Vi havde lidt problemer med, at den var utæt, Ja. mens den lige stod opstillet. Jeg stod lige og kiggede lidt, og egentlig første omgang så den egentlig våd her. Men det er ikke det. Det er ved vakuumpumpen, der sidder hernede, som sørger for at få benzinen opad igen. Nu har vi så pillet slangen af, men den slange var egentlig godt flækket her. Så det er helt sikkert der, at den har pumpet det ud. Gylpet fra, Ja. og du havde en god pointe med, så kiggede vi lige på bundskjoldet. Der kan man se, at det er mest, hvor der er beskidt herover, som er den side, hvor vakuumpumpen sidder i. Så vi er rimelig sikre på, at det er den, der laver ballade. Ja. Altså ikke bare fokusere på at få informationsprogrammet med, så må det endelig komme. Det er bare sådan noget fremskridt. Jeg tror fandme også, der er spillet noget geolie på det tidspunkt. Hvorfor siger du sådan noget, Jesper? Det er helt godt. Du må ikke tage med Kasper. Men altså, nu kan jeg godt være lidt flere præcis, skal vi bruge en start? Nej, det er kickstarter. Det er væk. Det skal væk. Nå. Jesper har lige et møde, så imens jeg venter på ham, så tænker jeg, at vi også går i gang med at pille forhjulet af. Det sagde han, det er jo næste skridt, så gå videre. Så lad os angribe forhjulet her. Let's do it! Perfekt. Whoosh. Ding dong.
kan det være? Altså okay, fair nok. Det ser lidt vildt ud. Men udover det, så er det fandme nemt. Jamen, det tror jeg lige skal have en sejrstand. Så pause lige her. Hold kæft, mand. Jonas. Vi bliver færdige i aften. Ingen problem. Okay, man kan godt se, at der er nogen års guf her. Vi ser, om vi kan, hvor meget vi kan beholde af sådan noget... Horn. Faktisk overraskende pænt i stedet. Den ligner ikke lige 20.000 kørt kilometer her. Nej. Nu tænkte jeg så ikke lige helt om. Jeg kunne godt tænke mig at få nogle fodhviler hernede. Det vi har talt om, det er, at vi kunne godt tænke os nogle fodhviler nede i den her højde. Jeg forestiller mig, at vi lige bliver nødt til at lave motor og sådan noget, og lige få den samlet lidt igen, og så må vi lige pille af. Ja. Og vi ligesom se, hvad stillet består af, og så kan vi lige tænke lidt over, hvordan vi er lavet. Men hvad med det her stykke, det skal vi jo egentlig bruge for at åbne sædet, tænker jeg. Ja. Hvad mindre laver et eller andet fikst? Fordi det eneste, den her den gør, det er jo at trække i den her. Ja. Altså. Den trækker jo bare der. God stor tank. Jeg ved ikke, hvad den rummer. 4 liter. Ej, det kan ikke gøre det. Jeg tror, det er 6 liter. Den er da for vild, den her. Ja. Om jeg gider stå og dreje en skruetrækker, når man har elværk. Not happening. Ja. Det du kan gøre, det er, at du kan sætte sådan en benzintank på. Men de sidder ude på Bjerke, jo. Hørte du ikke, da den blev sat udenfor i karantæne, fordi den var pisse ud til i tanken? Hørte du, hvad de har givet plads? Nej. Det er jo lige meget. De kan have givet en 20'er. Jeg er fuldstændig ligeglad. Den her kommer til at ødelægge dem. Hvad det? Jeg vil ødelægge dem. Forstår du ikke det? Ja, det var den der olietank. Jeg holder her, og så klinger du. Hold. Tænk, fordi jeg vil bruge det resten af aftenen på at rute olie. Det er sgu ikke været brugt for andre. Nej, det var jo brugt til, at du skulle til Bjerg, jo. Dengang de skulle til bensin natten. Der var det. Så var der ikke mere brugt. Det ser jo simpelthen så dejligt og regulært ud. Det bliver pissegodt. Det er jo kraftedeme, som om den lige har rullet af bånden i går. Jamen, skal du se det sted her? Ja, den er mega pæn. Altså, det kan jo godt være, den er sat i stand. Nå, vi lige stået og tænkt lidt over det her. Og vi tænker, at vi ruller blokken af og går direkte i gang med at få flået den fra hinanden, basically. Ja. Ikke? Jo. Fed. Videre! Så Jonas han har en baggrund, hvor han har skruet meget ældre maskiner, det vil sige på Axi og Honda Melo, sådan i den dur. Og så alt sådan midt imellem også kørt lidt Neos og sådan. Så det er sådan lidt as we go, men vi tror på det. Jeg er rigtig stemt.
rykket maskinen af. Det er sådan lige løsligt at snakke om i forhold til opsætning. Det er, at vi vil godt have et alukit på, som gerne skulle være noget racing. Vi har snakket om Stage 6 Racing Mark 2. Vi er lidt i tvivl om, hvad vi lige skal vælge af udstødning, men som komparator vil vi gerne have noget 17,5 eller noget 19 mm på. Så ja, vi ser det. Men udstødning skal af. Alt det her plastik, det skal af. Filter skal af, og komparator skal af. Yes. Og bagfælde skal nok også af. Jamen, hvad så? Hvad så? Hej, og velkommen tilbage til Slagen Kriger. Vi har lige stadig kæmpet lidt med svingehjulsaftrækkeren for at prøve at få vores svinghjul af. Det er ikke rigtig rykke sig, det er lige meget derfor, vi bruger sådan en 3-punkts svingehjulsaftrækker, som denne her type. Eller om vi bruger en sådan en, ja, med 2 slags gevind i, indvendig og udvendig. Så nu prøver vi lige at putte kickstart-skjoldet af, og så prøver vi lige at banke lidt på krumtappen. Selvom vi gør det forsigtigt, vi ved, at krumtappen den skulle helst skiftes, så ja. Tak til den tidligere ejer for at have smurt alting. Bare så der. Det er en fornøjelse. Der er bare fedt på alle skruer. Det er rigtig dejligt. Det er ikke lige at stå og slå på krumtappen, selvom vi gerne vil skifte den. Det føles bare så forkert. Godt. Det er Jonas, jeg gider ikke mere. Jeg kender en, der ved lige what to do. Nej, igen, mand. Det var lige så langt som vi kommer nu. Vi må lige lægge hovedet lidt i blød med det svinghjul. Det er sgu ikke, det vil ikke rigtig hoppe af. Så ja, det var det for i aften. Tak fordi I fulgte med. Ses. Pis. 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 Pis.